Kommer til Moulin Rouge, og jeg vil lede jer gennem hele historien. Kom til Moulin Rouge, og vi giver jer en oplevelse, I aldrig glemmer. Kom og se os, revolutionens børn! Woo! Hvis jeg ikke får min vilje, så går jeg! Og lige nu bestemmer jeg, at du skal komme og se Moulin Rouge. Kom og se mig. Jeg er en sexet mand. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Vil du have mig i profil? Jeg har mange penge. Jeg er din tro tjener. Kom, og jeg vil bære dig gennem hele stykket. Kom til Paris' gader og mød os. Vi vil give dig en oplevelse, du aldrig glemmer.